Klar. Nu står vi med vores Infinity her, det vil sige den største model vi har, hvor den har alt i sig, det vil sige 6 i 1 pakken. Alle vores vandhanesystemer, udover den der hedder Classic, det vil sige den med 3 hvor der kun er kogende vandhane i, den har ikke app. Så det vil sige, at alle andre udover Classic har sådan set app-funktion. Og når den har app-funktion, så skal vi lige igennem nogle ting, når vi har sat strøm til vores boks. Inden vi sætter strøm til vores boks, så skal vi sikre os, at vi har kørt noget vand igennem. Og det vil sige, cirka 2 minutter, så er vi sikre på, at der er vand inde i beholderen. Fordi hvis vi prøver det her, uden der er vand i beholderen, så går det i en fail mode, fordi der ikke er vand. Der skal jo være vand inde i beholderen, for at vi kan fortsætte med det her. Så nu har vi selvfølgelig sat strøm til, men inden vi sætter strøm til, så er det vigtigt, at vi har kørt vand ind, så beholderen har vand i sig, ellers så kommer det her ikke til at virke. Og det har vi gjort nu, og vi har sat strøm til vores boks, så kan du se, at den begynder at blinke. Og hvad kan vi se? Den blinker både med, at der ikke er filter i, og der ikke er CO2-patron i, og den blinker også med ER04. Vi har selvfølgelig sat vores vandfilter i, det sidder her i højre side. Vi har sat vores CO2-patron i, som sidder her i venstre side. Så alt er sat i, men hvorfor fanden blinker den så? Det skal jeg forklare nu. Vi skal ind på vores app, som hedder Unito Anywhere, og den ser sådan her ud. Når vi kommer ind i appen, så skal vi selvfølgelig parre vores vandhane herinde i appen, og det gør vi ved at gå ind i Settings. Når vi har været inde i Settings, så tager vi Communication Setup. Så er det vigtigt, at den står på DIR. Når man så klikker her på Connect, nu vil den gerne have, at jeg tænder for min lokation, fordi jeg har Samsung. Så nu finder den flere, og det er jo fordi, at der er flere vandhane her i rummet. Og så kan man jo godt blive forvirret, men appen er så smart, at vi finder ud af nu, om vi har valgt den rette. Nu tager jeg den her, nu gætter jeg mig sådan set frem. Nu kan jeg også se, at der står Infinity her, og den her den er Infinity, og vi har en lava, det står for LAV. Så det er den her. Men hvordan er vi sikre på det? Nu prøver den at connecte. Når den har connected, nu spørger jeg lige om noget tid, men vi siger bare lige nej her, det gør vi lige senere. Så står der, at vi har en grøn pil her på Water System. Og for at vi kan komme videre nu, så skal vi parre. Så står der pairing hernede i vores app. Så trykker vi pairing. Så står den her, jeg skal klikke på venstre side, og så kan I se, at den begynder at blinke blå her. I og med at jeg trykker her, så ved jeg, at jeg har fat i den rigtige vandhane. Og den siger lige, OK, successfully. Fint. Når jeg har gjort det, så skal jeg tilbage. Helt nede i bunden, hvor der står Consumables. Så skal jeg vælge det vandfilter og det CO2-patron, jeg har klikket i min beholder. I det her tilfælde har jeg MyAqua, som vi sælger sådan set kun MyAqua lige pt. Og så har vi den lille, der A, som passer ikke til den her. Og så har vi faktisk også en, der hedder V. Men i det her tilfælde er det MyAqua. Den vælger vi her. Det er nok den, vi altid kommer til at vælge. MyAqua. Så spørger jeg, om jeg er sikker på, at jeg har sat ny filter i. Den er så helt ny, antager vi, så det siger jeg bare ja til. Jeg har sat vandfilter i. Så giver den mig en grøn pil, og det siger done, fint. Så skal jeg også lige fortælle systemet, at jeg har sat en CO2-patron i. Så siger jeg også lige, klikke på den. Er du nu sikker på, at du har sat den i? Så ja, det er jeg faktisk sikker på. Så laver den også en grøn pil. Og bum, så kan jeg se ned på beholderen hernede. Så er der CO2-patron væk, og vandfilteret væk. Så langt, så godt. Men der står stadigvæk 104. Hvad gør man så? Når man har den, der hedder Infinity, så vælger man den, der hedder rød. Det er kogende vand. Så begynder den at blinke. Det kan den godt gøre. Enten så bliver den på rød, eller så begynder den at blinke. Men når vi står her på den røde, så skal det vi kommer til at gøre nu, det er, at vi tømmer sådan set for beholderen. Så vi er sikre på, at der kommer nyt og frisk vand ind, og den bliver renset. Så det vil sige, at vi går over på den røde, så trykker vi 5 gange. 1, 2, 3, 4, 5. Så efter noget tid, så begynder den at løbe nu. Og lige nu, der renser vi systemet. Det vil sige, nu er det her jo så kogt, fordi nu har den her har været sat til. Så det vand, der er, det er kogende vand. Det kommer ikke til at opleve, når den er helt ny, for den har ikke noget varmet op endnu. Men nu kører den sådan set 2 minutter. Det vil sige, om 2 minutter, så den her beholder tømt for vand. Og når den har tømt på vandet, det kan man selvfølgelig også til at se, når der ikke kommer mere vand selvfølgelig. Det siger sig selv. Når der ikke kommer mere vand igennem vandhanen her, så har vi en ting, vi skal gøre. Det er at trykke her igen. 1, 2, 3. Når vi har gjort det, så forsvinder det her 104. Og så er vi sådan set klar til at bruge den. Det vi så skal være opmærksom på, det er, at nu er den her jo tømt, så den vil lyse
der vil stå, at der kun er 20 grader, 23 grader varmt vand cirka. Og det er fordi, der lige skal vand ind i systemet igen, og det lige skal nå at varme op. Og det tager cirka 20 minutter. Så har du kogende vand klar, og systemet virker og er klar til brug. Så lige nu venter vi lige med, at der er gået 2 minutter, og når der er gået 2 minutter, så trykker vi 3 gange som sagt, og så er vi klar. Og vi holder bare øje med, hvornår det her det begynder at stoppe stille og roligt. Og nu bliver den ved med at tømme. Så nu begynder at komme stille og roligt. Vi kan se, at vandet bliver mindre og mindre. Og det betyder, at vi er ved at være der. Skal vi ikke tage 20 minutter sådan? Det her det tager cirka 2 minutter. 1,5 minut til 2 minutter tager det maks, når den er tømt. Så når der er gået mellem 1,5 minut og 2 minutter, så skulle den gerne stoppe med at løbe ud med vand her. Det gør den der. 1, 2, 3. Og så er vi klar. Så efter nogle sekunder, så fjerner 104. Så gør den der. Så kan I se, at jeg har kun 49 grader varmt vand. Så det vil sige, at den lige skal i gang igen med at varme det op, og det tager 20 minutter. Så er den sådan set klar. Altså hvis jeg vil nu, så kan jeg godt tappe noget isvand og det hele. Det er blå. Og jeg dobbeltklik, så har jeg sådan set mit isvand klar. Hvid, det er jo bare standby. Isvand, brugsvand. Jeg klikker 2 gange, og så får jeg brugsvand. Her kan jeg få 800 ml. Det er ikke helt klar endnu, for det skal lige igennem. Se, det begynder at komme lidt stille og roligt der. Så brugsvand. Det er den grønne, som sagt. Gul, det er filtreret vand. Og rød, det er selvfølgelig kogende vand. Og så har du selvfølgelig varmt vand og koldt vand heroppe. Det er Infinity 16